poser, skraldeposer, pandelampe. Frederik på 28 skralder hver uge. I dag skal han afsted med sin kæreste Karoline. Forventningerne er høje, for sidste gang var gevinsten stor. Chips og vi har en hel masse mandler. Netop disse varer er fundet ved et hemmeligt sted, som er sidste stop på dagens skralderute. Der er rimelig stor rift omkring de gode skraldespots. Det oplever de allerede ved første stop, hvor en anden skralder er kommet dem i forkøbet. Det ligner, han fik en masse gode ting. Vi har en sådan ret stramt madbudget, hvor at vi sådan lidt kræver, at vi nok skralder. Jeg har kun SU, og Karoline hun arbejder i sådan tilkaldte jobs. Frederik og Karoline finder ingenting ved det første stop. Det, der gør mig nervøs lige nu, det er, at ham der, han kørte lige før os, at han har lige kørt, og han kører i den samme retning som os. Så chancen er, at han måske kører i den samme rute som os. Så det gælder bare med hurtigt nu. Det er lidt lort. Så bare ikke ned. Efter en hektisk cykeltur er kæresteparet fremme ved andet stop. Her er der ingen tegn på andre skraldere. Se. Og en sko bevaret. Er din størrelse? What? Hold da op, det er fedt. Ej, fandt du også pære? Ja, jeg vidste ikke, hvor mange af dem var gode. Men dem kan sådan man wow, de er virkelig moste. Det er jo sådan lidt en hobby-skattejagt-ting, der godt kan gå lidt i dem nogle gange. Ej, et løg, to løg. Ej, det gider vi altså ikke. Ja, det er bare altid sjovt og fedt at være ude og skralde. Så har vi sådan et sted mere, som vi kan tage hen til. Og det var også det hemmelige sted. Så lad os bare tage derhen. Ej, drop den der pose. De store forventninger til det hemmelige sted bliver ikke indfriet i denne omgang. Det er lidt skuffende. Det er lidt skuffende. Ja. Svært skuffet må parret cykle hjem igen. Der er lige så stort et arbejde, der foregår, når vi kommer hjem igen. Den er 6 dage for gammel. Vi bruger vores sanser til at fornemme, om vi kan spise maden. Så er de været smidt ud i går. Vi er måske sådan lidt vågehalse på den måde. Altså, nogle gange må man også bare prøve at tage chancen. Du ville have taget dem, hvis jeg godt kan være på. Frederik og Karoline sparer op til flere tusind kroner om måneden, men i dag er besparelsen lille. Nok under 100 kroner. Hjemme i det lille køkken bliver der gjort status over dagens jagt. Men der var mange af de ting, der kunne gå galt, som gik galt. Blandt andet, at der kom en før os. At altså cyklet han lige væk med alle de der smukke grøntsager i hans køb. Motherfucker.